Jeg mener, at der er nogle ting, der er vigtige i forhold til, at vi har med mennesker at gøre. Vi har med mennesker, som hvis de kan få de rammer, den hjælp, den rummelighed til at få dem tilbage til samfundet, så mener jeg, så vil det have store konsekvenser, både økonomisk i forhold til de skader, de kommer til at lave samfundsmæssigt. Der vil være kæmpe menneskelige omkostninger i forhold til de mennesker, de kommer ud og laver skader på. Det kan være dem selv, det kan være på deres pårørende, deres børn. Så selvfølgelig så mener jeg, at jeg mener helt personligt, det er noget fis, hvis man ikke kan skaffe de penge. Jeg mener selvfølgelig, det er et prioriteringsspørgsmål.